velkommen til denne video. I dag er jeg på Bakken sammen med min lille søster Josefine. Det er ikke sådan, wow, det er ikke sådan en rigtig reklame for Bakken, men alligevel sådan lidt reklame. Så jeg vil bare lige sige, at vi kommer til at filme nogle af forlystelserne, hvor vi sidder op i dem. Og bare nogle, hvor vi nok ikke sidder op i dem. Og hvor vi må filme. Og hvor vi må filme, hvor det ikke går for hurtigt. Så ja, det bliver meget fedt. Ja. Så det er bare det, vi kommer til at lave hele dagen, sådan set. Ja. Vi kommer til at være på Bakken hele dagen. Så det skal nok blive fedt. Husk at følge Bakken på YouTube og TikTok. Ja, husk at følge Bakken på YouTube, TikTok og Instagram. Og rettere sagt, ikke reklame, som min søster har sagt. Bare så ikke. Det er sådan lidt reklame, men alligevel ikke sådan helt reklame. Ja, så... Okay, det er reklame for Bakken. Så hop ned og Kig på følg. Ja, hvis I kan, så følg